Så er vi kommet hen til den frivillige forening i Herlev, der hedder Nye Veje, som er en forening for pensionister. Lad os gå ind for at se, hvad de har gang i. Hej drenge. Hej. Goddag. Nej. Hej. Hej. Leo. Patrick. Hej. Jeg er kasserer her i foretagendet. Så kan du få lov at være med. Okay, og du er kassereren her i foretagendet Nye Veje. Det er. Og det er en frivillig organisation. Hele vejen igennem, ja. Og altså, hvad går dit job ud på som kasserer? Det er simpelthen bare, at jeg skal holde styr på de regninger, vi får. Nu går vi over i værkstedet. Hej. Hej. Vi har fået at vide, at I sidder i bestyrelsen. Ja. Ja. Og det er jo noget frivilligt arbejde, som I laver her i foreningen Nye Veje her. Ja. Så altså, hvad motiverer jer ligesom til at lave det her frivillige arbejde? Altså, det sociale. Ja, det sociale samvær. Ja, altså, ja. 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 Ja, det er rigtig godt. Altså, nogen kommer hver dag, nogen kommer en gang imellem. Ja. Okay. Ja. Jamen, tusind tak for, jamen, det var så lidt. I ville svare på vores spørgsmål. Jamen, selvfølgelig. Og så må I have, hvad hedder det, en god dag. Jo, tak. I lige måde. Mange tak. Hej, hej. Nu har vi så snakket med nogle af dem for Nye Veje og hørt lidt om, hvad de lavede og sådan noget. Hold da kæft. Jeg vil sige, jeg er faktisk en lille smule sådan rørt over, altså ligesom den her måde, og at man ligesom er et fællesskab på, og alle tager sig hinanden. Det der med, hvis der er nogen, der ikke har været her i lang tid, så vil man tage sig af dem og sådan noget. Så det er lidt ligesom en familie, og det hele det løber rundt, fordi at folk de hjælper hinanden, og de gør nogle ting frivilligt. Altså, ligesom uden at få betaling for det, så gør de bare nogle ting og nogle ydelser. Og det synes jeg, det er rigtig flot. Lad os tage videre til næste sted. Skal vi gøre det? Yeah.